Onsdag den 22. april kl. 12.00 lancerer et Durex puslespil. Det bliver det fedeste merchandise til dato. Så skynd jer at skrive datoen i kalenderen. Jeg kommer også til at livestreame det her på kanalen. I den her video skal vi igen spille Pet Simulator sammen med Shadys. Og til sidste video kommer vi til at åbne nogle ret vilde pets. Og jeg har en lille tilståelse. En af dem er en huge pet. Så har jeg ikke sagt for meget. Lad os så komme i gang med den her video med Shadys. Og velkommen til mere Roblox med Shadys! Yeah! Hej! Hej Shadys, vi sidder altså inde i Pet Simulator lige nu, og hvad skal vi lave herinde? Ej, Pet Simulator, David. Ja, jeg troede, vi var inde i Doors eller sådan noget der. Ej, det er faktisk ikke Doors, det her, Shadys. Altså, jeg ved godt, der er døre sådan rundt omkring på mappet, men det er altså et andet spil, Shadys. Nå, det er sådan noget. Okay. Ja. Hvad skal man i Pet Simulator, David? Altså, nej, men det ved du. Nu er jeg på vej ind i Doors. Ved du hvad? Det her, det gider jeg ikke mere. Jeg smutter. Vi ses. Kan du have det? Ej, det var for sjovt. Der er ikke nogen Doors her. Vi har spillet Pet Simulator mange gange, Shadys. Du kan da ikke mene, at du ikke ved, hvad man skal herinde. Nå, i hvert fald, det er rigtigt. Shadys, vi har mange ting, vi skal i dag. Fordi at en ting, der er sket, det er, at der er kommet en ny update. Der er kommet Easter update. Og prøv lige at se, hvis du trykker ned i bunden på Pets, og så går ind i Exclusive Shop. Prøv lige at se det her. Exclusive Shop? Hvor ser du Exclusive Shop hen? Du skal bare trykke ned i bunden. Prøv lige at trykke, så kan du komme ind og se det nye. Der er kommet Easter Gifts. Der kan man købe 10 af dem for 1.899 Robux. Og prøv lige at se de der huge pets, der er der. Ja, det er David, jeg skal bare lige clear lidt glas i min inventory, så køber jeg dem. Okay, jeg køber dem også lige sådan der. Fordi til sidst i den her video, så Shadys han åbner simpelthen 10 af dem her. Og jeg åbner 10 af dem der. Jeg har i hvert fald købt dem nu, så har du virkelig råd til 10 af dem, David? Ja, det havde jeg faktisk. Jeg ved ikke lige, hvor mange jeg har Robux, men jeg har nogle Robux på min account. Du plejer da at være mega fattig, gør du ikke det? Nej, det gør jeg ikke, Shadys. Nu har jeg jo Robux, ikke også? Det kører sådan lidt. Jeg har også købt nu. Okay, du har også købt nu. I hvert fald, dem åbner vi altså senere i den her video. Så må vi se, om der er en af os to, der ligesom får nogle huge pets. Fordi at chancen for at få en huge pets, det er 2%. Og i og med, at vi begge to har, så har vi 20 æg. Og der burde være en af os, der åbner den. Ja, vi har jo sådan 40% chance, eller sådan noget. Ja, vi har meget procent chance. Vi har sådan 200% chance for at åbne en i hvert fald. Eller noget, vi kan nej, vi har ikke sådan nej, det er jo, vi har mega lav procent chance for at åbne en. Men det gider vi ikke snakke om. Der kommer noget nyt her. Prøv lige at se den her. Der er en ny update og alt muligt. Se, det er der hop, skal man bare hop, hop. Ah! Okay. Wow. Jeg har åbnet. Wow, så skal man klare det her. Okay, ja. Man kan bare bruge sit hoverboard. Det er jo genialt. Jamen, er det ikke farligt? Tror du ikke, det er lidt farligt? Hvad hvis du falder ned? Ja, så falder jeg ned. Men David, jeg har bare lige på, bliver svære. Hvad så nu? Ah! Hvor skal jeg hen? Man skal derop. Ah, okay. Det kunne jeg ikke se. Og derop. Hvor skal man hen nu? Åh, sådan der. Okay, ja. Jeg føler mig allerede professionel til det her, David. Du kan ikke være professionel til noget, du aldrig har prøvet. Hvordan hopper du helt derop? Man kan bruge hoverboardet. Jeg var lidt genial der, hva'? Nej, det er genialt det der. Okay. Men prøv her, vi skal altså ikke klare det her. Hvor er du henne? Hvad nu? Der er en helt ny verden. Der er et sted, man kun kan komme ind, hvis man er i hardcore mode. Prøv at se her. Vent, hvad? Det er Doors. Return in hardcore mode. Vi er inde i Doors. Hvad? What? What's going on? Det er kollabet med to spil, men der er kommet Ribbon Eggs. Og hvad kan de? Jeg har allerede sygt mange af de der coins. Hvor mange har du af dem? 400 millioner. Jeg vil lige prøve at åbne. Jeg har 35.000. Hvordan har du fået dem? Nå, men jeg var bare over i Catworld, inden det var, videoen startede her. Catworld? Så kan man få det, eller hvad? Okay, men det er det i hvert fald en af de nye ting, der er kommet. Noget andet, der altså også er kommet, Shadys. Det skal vi lige... Så skal vi lige herned, tror jeg. Fordi det... Kan man ikke komme herned igen? Men er der kommet nye verdener? Kan man kan komme ned, David. Ja, man kan bare hoppe, selvfølgelig. Men katverden, er det... Det er Kawaii World, ikke? Eller har jeg taget helt fejl? Det ved jeg ikke, om det er. Jo, det tror jeg. Okay, jeg hopper derover nu, fordi jeg vil altså også lige have nogle af de her nye coins, fordi jeg vil gerne have nogle af de nye æg der. Der skulle være svært nogle ret vilde ting. Får man så... Er der vilde ting i dem? Okay, det skal jeg lige over se. Der er også nogle Easter eggs her. Men jeg kan få huge pets? I hvad for nogen? I de deroppe? Hvad for nogen? Mener du det? Det er Easter egg. Ja, man kan. Nej. Kan man få huge pets i dem også? Okay, det tror du chancen er stor for det? Jeg skal have huge pets. Hvorfor er det tager så lang tid? Det kan ikke være rigtigt. Jeg får huge pets nu. Ja, jeg fik nu lige en Rainbow okay, fik lige Basket Bunny. Der. Oh my god. Hvordan kan du have så mange? Det er ikke fair, Shadys. Det er simpelthen ikke fair. Det jeg skal svært. Lige... du har ikke fået en huge, nu har du det. Jo. Ja, selvfølgelig har du det. Hvad var det, du gør? Triple damage, triple coins, sådan der. Sådan der. Okay, ja, det må være fint. Okay, hvorfor er det det, der tager så lang tid? Jeg har slet ikke tid til det her, Shadys. Jeg skal... Hvor er du overhovedet henne lige nu? Jeg står bare og åbner dem, David. Står du bare og åbner dem? Hvordan kan du have coins allerede? Det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg havde ikke 400 mening. Millioner. Hvordan kan du have 400 millioner? Hvordan? Hvor har du fået man den fra? Man får sådan 40 millioner pære op i Catworld. Hvorfor ødelægger jeg så langsomt? Nå, det er fordi, jeg har cartoon coins slået til. Okay, så hvis jeg lige gør... jeg kan ikke bare gøre sådan her. Jeg fik en huge! Du har ikke fået en huge, Shadys. Det tror jeg simpelthen ikke på. Det var også bare en du prank. Du tåler mig!
Du skal stoppe med at pranke mig på den måde der. Hvorfor har jeg så dårlig pis? Det kan være rigtigt det her. Sådan der. Den her, den er god. Det går hurtigt. Okay, nu får jeg rigtig, rigtig mange coins. Så skal du bare lige glæde dig til det, Shadis. Har du fået en... Okay, du har fået en legendary. 20 millioner der. Okay, hold da op, det er godt det her. Det er det virkelig og der godt. Var en der var en rainbow legendary der. Rainbow legendary? Sådan det var der. Ret sejt, hva'? Okay, ved du hvad? Jeg har virkelig, virkelig fået mange nu. Nu har jeg 200 millioner, så du kommer altså lige op til dig igen. Kan man ikke teleportere dig op? Hvorfor kan man ikke det? 200 millioner er jo ingenting, David. Men skal vi hoppe i hardcore, måske? Ved du hvad? Jeg hopper i hardcore, og det kommer til... Hvordan hopper man i hardcore? Jamen, det gider jeg da ikke fortælle til dig nu. Nu har jeg lige selv fundet ud af det, så det gider jeg ikke fortælle til dig, Shelly. Så må du have det rigtig godt. Hey. Hvad? Så, ja, nu er jeg... Ej, du gør det ind i teleporteren. Der kan du hoppe i hardcore, hvis det er. Nå, okay, okay, never mind. Man joiner en anden server, sådan, hvor der er rigtig mange andre. Nå, men det er også fint nok. Vi skal altså lige hurtigt prøve at klare den der. Hvordan kan du ikke vide, hvordan man kommer ind i hardcore her? Det giver ikke nogen mening. Det er mega nemt. Hvad? Ja, det er mega easy. Okay, nej, hvordan finder man det? Okay, inden i teleporteren, så scroller man ned, indtil man finder den, som der hedder Realms. Der kan du trykke på hardcore mode, og så kan du teleportere over. Jeg har ikke hardcore. Hvordan kan du ikke have hardcore ind i teleporteren helt ned på den? Den ligger der ikke, David. Står der normal mode? Der står ingenting. Der står kun tradingpladser. Okay, men så er det fordi, du ikke har... Så er du bare ikke særlig god til spillet. Det er noget andet, Shadis. Jamen, det... Så kan du, har du ikke fået adgang til... Hvordan kan du ikke have adgang til hardcore mode? Det ved jeg da ikke. Hvordan? Det giver da ikke nogen mening. Jeg er inde i sådan en server, hvor det er nat og alt muligt. Det er mega cool, det her. Så? Ej, hvor er det fedt. Ej, jeg skal også lige have hentet... Okay, Shadis, vil du være... Du bliver så nødt til at komme ind i hardcore mode. Der er mange ting, vi skal lave her, jo. Men jeg kan komme ind i hardcore mode, David. Hvordan kan du... Det forstår jeg altså ikke, hvordan du ikke kan det. Det giver altså ikke nogen mening. Jeg er ikke unlocked. Nå, jamen, så må du bare lige unlock det, jo. Hvordan unlocker man det? Sådan her. Bum, så ryger de her lige dæk her. Bum. Hvordan unlocker man det, David? Jamen, jeg ved det ikke, Shadis. Prøv... Altså, okay, skal vi lige prøve at se, om vi kan få dig ind i hardcore mode? Det skal vi altså lige have gjort, Shadis. Det er dig, der er Judex Gaming. Altså, du er gaming i dit navn, ikke også? Men jeg har allerede... Hov. Men der er en anden, der completed Easter Challenge. Ja, okay, jeg skal lige op og klare det der Easter Challenges der. Nej, men lad det være, du skal vente på mig, David. Okay, vi prøver lige hurtigt at få Shadis ind i hardcore mode, fordi at han kan åbenbart ikke finde ud af det. Så vi vender lige tilbage lige om lidt. Åh, David, jeg har endelig fået nok mastery, og det har taget alt andet for lang tid. Shadis, det har taget en time, og jeg har bare... Altså, okay, lad os bare lige sige det sådan. Jeg vil bare lige sige, at imens du har skaffet mastery, så har jeg altså også skaffet mastery. Og jeg var i mastery 35 før, og jeg kommer helt derværende op i 46. Så lader vi lige være med at blære os her. Det gør vi godt nok lige, kan jeg godt lide lukke for. Det er i orden, det er i orden. Hvad har du fået? Hvor meget er du oppe på? Ved du, hvad der skete for mig, David? Det var fordi mit internet ikke gad at fungere, så jeg blev ved med at blive smidt ud af værterne. Okay, ej, det er faktisk rigtigt nok. Det vil jeg faktisk sige. Altså, hans internet, det gik sådan. Så det har taget min team, og det har også taget mig en team at skaffe 11% mere. Ja. Selvom jeg var oppe i 35 i forvejen, og selvom det er ret svært at få lidt. Jeg er i hardcore nu, David. Er du inde i hardcore nu? Er du så i sportverden, eller hvad? Jamen, vi er ikke rigtig i samme verden, tror jeg ikke. Jo, er vi ikke det? Er det, nej, vi det ikke? Jeg ikke. Okay, vi skal altså lige i den samme verden. Det ved jeg ikke lige, hvordan vi gør. Skal vi ikke lige prøve at gøre det? Jo, hvordan gør vi det? Jeg skal lige, tror jeg, så skal jeg join din verden. Ja, vi prøver lige hurtigt, og så vender vi lige tilbage. Sådan der. Så kom Shady simpelthen også ind i den samme verden, som jeg var i. Hallo, det var altså dig, der kom ind i min verden, David. Nu ja, altså okay. Det var os, der kom ind i en verden. Det var faktisk en helt ny verden. Faktisk. Ja, det var det. Så. Ja. Nå, i hvert fald, Shady, du er inde i hardcore nu. Og hvad skal vi egentlig lave nu? Jeg har en god idé. Ja. Vi har fået en masse pets af vores følgere. Det er rigtigt. Det har vi virkelig. Okay, vi har virkelig, virkelig for mange. Okay, hvor mange har du? Er din fyldt op? Fuldstændig flop. 100 okay, pets. Jeg har også fået 100 pets. Det er sindssygt. Okay, lad os prøve at se. Jeg tror, er det ikke bare claim all? Hvad? Jeg har fået sindssygt pets. Jeg har virkelig, virkelig fået. Jeg har fået sindssygt mange sådan nogle events nogen. Og endnu flere events. Okay, jeg har fået de vilde ting. 52 kr har jeg fået med cartoon coins 5. Nej. Hvad? Okay. Det der, det er crazy. Okay, jeg har 52 kr pets. Der er endnu en. Okay, jeg klemmer bare alt. Claim all. Bum. Jeg har fået sygt mange. Jeg har virkelig, virkelig fået mange. Claim all. Jeg trykker jo claim all. Det gør også. Okay, mere what claim. Mor, rap steg lige 15 billioner. Hvad? Ja. Men hvordan? Okay, jeg er på 42 kr heroppe. Hvad? Nej, vent. Jeg er på 1,3 t nu. Hvor der er en anden, der prøver at trade mig. Hvad vil han trade? Hvordan går jeg den så langt ned? 1,63. Okay, jeg ved ikke helt med det der. Ash kan få et dårligt pet. Mit dårligste, fordi de er gode for Ash. Ja, værsgo. Ash? Hvem er Ash? Der er en, der traded mig. Okay, jamen i hvert fald, jeg ved ikke lige, hvad for nogle pets jeg har, der er de bedste. Ash er overhovedet ikke god for lige pets nu. Jamen, jeg har lige fået nogen med 52 kr eller sådan noget. Hvor blev de af? De synes væk. Altså, jeg har lige fået dem. De er væk, Shadis. De ligger helt hernede. Hvorfor ligger de helt hernede? Ej, det er dårligt, David.
Jamen, de er slet ikke sorteret. Jeg ved ikke lige, hvorfor de ikke er sorteret. Det er det mega mærkeligt. Jeg fatter ikke en pind. Okay, jeg har lige fået alle mine bedste pets på nu. Hvorfor ligger de her? Okay. Okay, det er godt. Hvad sker der, hvis man løber op i den her verden? Altså, op af de der påske... Den der parkour? Altså, bare vores normale verden? Har du ikke været deroppe endnu? Nej, ikke mens jeg er ranket op. Eller kommer ind i Mystic-ting. Den nye verden. I hardcore, eller hvad? Ja, hardcore, lige præcis. Altså, det er det samme, vil jeg bare lige sige. Altså, der er ikke noget nyt heroppe. Men du skal jo klare de der quests nu, jo. Hvilke quests? Jamen, der er jo quests. Dem der, du ikke kunne få lov til, på grund af, at det skulle du være i hardcore mod for. Nå, det giver mening, David. Kan du ikke huske det? Nej, det var derfor, du skulle herop, jo. Sådan der. Nå. Prøv at se de der quests. Altså, hvor langt er du med dem? Hvad står der? Break 200 Easter coins. Ej, det er jo nemt. Ja, ja, du skal bare lige klare dem. Jeg skal finde en pet, som jeg har. What, det okay, han har sindssygt mange pets, som der. Det er sindssygt. Nå, men jeg har da også mega mange pets. Prøv at se her. Jamen, David, det er så på hans. Han har jo sådan nogle små nogen, der alle sammen lyser. Nå, det er bare prøv at se mine. Ja, det er rigtigt nok. Jeg har en mega lang. De er ikke grimme. De er overhovedet ikke grimme. Hvad er det for noget at sige? Se, du skal simpelthen lige klare den her mission der, ikke også? Fordi vi skal lige se, hvad der er inde bag den her dør her. Det vil jeg rigtig gerne. Så hvad skal jeg have gjort? Jeg skal også gøre et eller andet. Jeg skal bare lige jeg skal finde og åbne 100 æg fra Easter Egg Hunt. Der er Easter Egg Hunt lige om lidt. Okay, ved du hvad? Så for at klare missionen... Ved du hvad? Du skal klare din mission meget hurtigt, Shadis, for at du skal nå at være med til Easter Egg Hunt. Jeg skynder mig så meget, det skal virkelig gå stærkt. Jeg har en autoklikker på, og jeg klikker på alt, hvad jeg overhovedet kan. Ja, det er super duper. Det er helt perfekt. Så prøver jeg at lave et eller andet sejt imens, ikke også? Og så ses vi lige snart, der er Easter Egg Hunt. Hej, hej. Ha, hvad? Ja, vi ses. Shadis, Easter Egg Hunt'et er netop begyndt. Find the 100 Easter Eggs. Jamen, hvor er de henne? Der er nogen her. Jamen, gå til sprogmærten. Åh, det giver meget! Gør det? Hvad mener du, man giver meget? Nej, det giver sådan nogle epic pets. Ja, man får virkelig gode pets. Åh, jeg fik lige en mythical. Okay, det er det ret godt, tror jeg. Vi går bare efter alle pets lige nu. Ja, ja, vi skal have 100 af dem her, tror jeg. Eller, ja, altså, jeg har en mission med, at jeg skal have 100. Hvorfor står der 97 Easter eggs? Åh, jeg fandt et gigantisk æg. Gigantisk? Åh, det kan man også få. Ja, det er rigtigt. Og du unlocker bare mythical. Men jeg tror, sæt lock på, hvis du ikke allerede har gjort det. Det har jeg allerede. Jeg har allerede lock på. Det har jeg. Okay, det er sindssygt jo. Men er de... altså, fordi der står... Find 96 Easter eggs. Jeg tror ikke, at de er server-relateret. Så det er ikke fordi, at du skal gøre nej, det sådan hurtigt. Nej, men du kan finde... Hvad det hedder? Huge i den. Ja, det ved jeg godt. Okay. Okay, jeg fik også lige en mythical igen. Damn! Okay, og der er en mega her. Når det den der du åbnede sikkert? Ja, du åbner den også lige. Sygt godt, det er jo. Okay, jeg fik virkelig dårligt der. Legendary. Men jeg tror bare, vi skal åbne alle dem her. Hvor mange har du åbnet indtil videre? 9. Okay, 9. Hvor er de henne? Altså, er de kun ude i normal verden, eller er de også i shoppen, eller? Jeg ved det ikke. Jeg er sygt forvirret. Men vi skal bare finde den, Shadis. Det kan ikke gå hurtigt nok. Okay, jeg har fundet 9 styks. Ved du hvad? Vi skal bare lede videre. Det er simpelthen bare lede. Mere. Har du fundet flere end mig? Jeg har fundet 11. Nej, hvor løber du hen? Jeg kan slet ikke finde nogen lige nu. Legendary her. Jeg har altså ikke fået en eneste mythic. Vi gør det sådan. Der er en der. Der er en der. Okay. Har jeg nu en der? Jeg fik lige en til mythical. Jeg får sygt mange mythicals. Hvad sker der? Du er seriøst heldig. Hvad sker ja, der for det? Ja, det må man da nok sige. Okay. Videre. Der er en herover også. Sådan der. Hvad hvis man ikke kan finde dem alle? Ja, de får bare en huge. Ej, det kunne være så crazy at få en huge på det her. Men jeg tror bare, chancen er meget lille. Hvad har du fået? Ikke noget. Hvad har du, Shadis? Jeg havde slået fra Davidson, så det var, alle mine pets blev deleted. Nå, jamen det gør mine også. Jeg auto-deleted ikke mythical. Jamen jeg auto-deleted ikke. Nej, det gjorde jeg heller ikke. Okay. Ej, var der mange af dem her. Sådan der. Nu er auto-deleted ikke noget, mens vi finder ikke. Det er en god ting, tror jeg. Altså, jeg er stadigvæk auto-deleted på, men det er fordi, jeg gider simpelthen ikke alt det der andet bras der. Okay, sådan der. Ej, jeg mangler, come on. Jeg mangler 85. Hvor meget mangler du? 19. Nej, ikke. Du har fået 19, eller hvad? Jeg har fået 19. Kan jeg overveje, hvor mange mythicals jeg finder lige nu? Nej. Okay, det er det crazy. Det sådan er jo cheat, det der på højeste plan, David. Legendary. Nej, jeg cheater ikke. Der er en mega her. Endnu en mega. Kom så. Nej, det var ikke en huge. Det var det ikke. Jo. Okay, jeg ved ikke engang, hvor du er henne lige nu. Jeg kan ikke finde dig. Der løber sygt mange rundt her. Er der her. Også i de andre verdener, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg har ingen idé. Det må da næsten være, tror du ikke det? Ja, det kan ikke kun være spawnverden. Jo, det må næsten være i andre verdener også. Okay, ja, og hvor længe var det overhovedet, det her event? Ved du, hvor længe det var? Jeg har ingen idé. Der står ikke noget om, hvor længe det var. Jeg er sådan lidt... Ej, det er nøjeren jo. Det er nøjeren, når man ikke ved, hvor længe det var. Jeg skal til cave her. Det er bare at skynde sig at finde dem alle sammen. Okay, du må lige se, om der er nogen derovre. Jeg skyder mig videre til næste verden. Jeg fik en Rainbow Spring Griffin! Hvad? Jeg fik en rainbow! What?
Altså, der er også det næste verden, David. Oh, der er der det? Okay, så er det simpelthen bare at flyve derud af. Det er simpelthen bare for det hele. Okay, Shadis, jeg ved ikke, om vi bare skal vende tilbage, når vi er lidt nærmere. Fordi det er godt nok mange, man skal åbne, men skal vi bare lige gøre det? Ja, det tænker jeg. Der er sygt mange herovre, David. Okay, jeg kommer. Vi skal i hvert fald bare finde så mange af dem her som muligt, så vi vender tilbage lige snart, at vi forhåbentlig har fået cirka 100 styks. Shadis, vi har nu prøvet at lede efter Easter Egg, så lige pludselig stoppede I ventet bare. Jeg er rigtig sur lige nu, David. Ja, det er jeg faktisk også lidt. Jeg manglede 3, og du manglede 1. Og vi kunne simpelthen ikke finde dem. Altså, vi aner ikke, hvordan vi havde overset dem. Vi havde gået alle verdener igennem sådan 3-4 gange eller sådan noget. Vi kunne simpelthen ikke finde dem. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, om I oplevede det samme problem, når I har let efter de her Easter eggs. Men Shadis, vi kan ligesom ikke rigtig gøre det mere. Den er stoppet. Med David. Shadis? Ja. Kan du huske, hvad vi gjorde i starten af den her video? Vi købte nogle æg, og dem skal vi have åbnet, Shadis. Er du klar til at se, om vi kommer til at få nogle huge pets? Jeg er max klar, men en ting er sikkert, David. Okay. Inden vi gør det, så skal vi altså lige sætte en masse lok på. Og jeg vil være 100% sikker, så jeg sætter bare ekstra meget lok. Jeg tror altså også allerede, jeg har sindssygt meget lok på. Det er jeg ret sikker på. Kan jeg ikke lige gøre sådan der? Skal vi købe lok til serveren også, ud over det, eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Det men tror jeg ikke, jeg gør. Det, fordi så er vi ekstra heldige måske. Men hvordan man gør det? Kan er man det gøre det? Der. Nej, det er... vent, det er Limbo, er det ikke det? Er det ikke jo, Limbo, men der har vi ikke adgang til, fordi vi er hardcore. Men jeg har adgang til The Void. Det kan også være, det er i The Void, man kan gøre det. Jeg kan nemlig ikke huske det. Det er i Limbo, du kan... Næh! Server booster! Bum! Her! Det er i Void. Okay, super lucky. Den smider jeg på. Jeg kan ikke komme til sådan Void. Der. Bum! Sådan der. Der er okay, det der på nu. Okay, skyld til spawn. Og så gør vi det. Jeg skylder mig til spawn her. Jeg har smidt det på, ikke? Det er kommet sådan til dig også. Det er der. Og sådan der. Okay, super. Jamen, det var ikke kvarter, men vi skal åbne nogle æg nu. Shadis, vi åbner en af gangen, og så hjælpes vi ad, okay? Okay, det er, jeg starter. Jeg fjerner lige mine pets, fordi så fylder de lidt ikke så meget. Prøv lige at fjerne dine pets, og så prøv at se, du skal, når du lige så snart du åbner en, så kommer den frem foran dig, så skal du trykke på den. Du skal blive ved med at trykke på den, så giver det lock. Tryk. Jeg trykker. Det giver lock. Det var ikke en huge. Det var desværre ikke en huge. Men åbne os her. Eller skal jeg tage en nu? Ja, du tager en. Okay, jeg tager en nu. Okay, er du klar? Bum! Klik. Vi skal bare trykke. Giv mig en huge. Kom nu. Nej, det var heller ikke en huge. Okay, men chancen er også lav. Altså, der er 2% chance. Den skal lige poppe op på min skærm. Okay, sådan der. Tryk. Altså, jeg håber virkelig bare, en af os skal få en huge. Det kunne være sindssygt jo. Okay. Er du klar? Jeg åbner en. Der. Sådan der. Kom så, det skal være en huge. Bare en af os får en huge. Det kunne være sindssygt jo. Ej, det var heller ikke en huge. Hvad var det? Jeg tror faktisk, den var god, den der. Okay, du åbner en. Vi fyrer bare på med autoklikker. Begge to på det samme æg. Er du klar? Jamen, jeg har ikke autoklikker. Jo, vent, det tror jeg, jeg har. Sådan der. Bum. Kom så. Autoklikker. There we go. Der skete ikke noget. Det var ikke en særlig god en. Nå, okay, jeg åbner en nu. Okay, der. Sådan der. Autoklikker på. Bam. Så er der autoklikker på. Og vi åbner. Kom så. Ej, det var heller ikke noget godt. Det var ikke så godt. Ej, vi får nogle dårlige pitches. Jeg klarer igen. Go. Det bliver hyggeligt. Jeg kan mærke det helt ned med. Tror du det? Jeg troede lige. Okay. Ej, der skal der komme noget. Der skal komme noget. Sådan der, jeg åbner en her. Kom så. Kom så. Ej, hvor er vi dårlige, Shadis. Okay, din tur. Ja. Kom med den. Go. Kom med den. Der. Bum. Der skal spam klikkes. Nej. Okay. Ej, jeg er virkelig, virkelig spændt. Jeg håber virkelig på, at en af os bare kan få den. Det kunne være fuldstændig sindssygt at få en huge. Okay, jeg åbner her. Ja, det kunne det godt nok. Kan du se? Den åbner, Shadis. Kom så. Ej, det var heller ikke en huge. Okay, skal vi gå lidt væk fra dem her? Der er sådan, de flyder sådan ret meget med deres pit. Nej, jeg tror det godt, fordi de hjælper stabet. Det kan godt være, ja. Det er du nok ret i. Okay, du åbner en nu. Go. Jeg åbner. Sådan der. Kom så. Nej, jeg troede lige igen. Jeg blev ved med sådan at tro, at der... Okay, hvad med, jeg åbner en nu. Jamen, eller tror jeg lige, at der kommer en hylde, men det gør det bare ikke. Nu åbner jeg 3 på samme tid. Jeg åbner 3 på samme tid. Jeg ved ikke, okay. Er det smart måske? Jeg ved det ikke. Jeg gør det. Sådan der. Bum. Kom så. En huge. Et eller andet. Kom nu. Nej, der var ikke noget. Okay, David, jeg åbner bare en enkelt. Der. Okay, tør du godt det? Hvor er den? Den er her. Den landte i spawn. Jeg trykker. Sådan der. Nej, der var heller ikke noget. Okay, du åbner 2 mere, for så er vi lige mange. Okay. Ej, de fylder altså meget. Man kan ikke trykke på dem, når de sådan lander ordentligt. Der. Jamen, han lander ordentligt. Se, man kan ikke trykke. Okay, jeg kan trykke på den der. Sådan der. Kom så. Ej, heller ingen huge der. Hvad blev det? Okay, jamen, jeg ved ikke engang, hvad det blev det der. Tag den herover, ja. Gør det. Okay, tag den der. Easter Dominus. Okay. Kom så. Kom så. Please, en huge. Heller ikke en huge. En Easter Dominus igen. Okay, nu tager jeg en. Bum. Sådan der. Der, den lander her. Spam-klikker.
Der spam klikkes. Kan du? Nej, heller ikke. Okay, din tur, din tur. Er du klar? Jeg er klar. Jeg er ready. Det bliver den. Det er nu, den kommer. Det er nu, Shadis. Åh, kom så. Det kom så, vi kan godt, Der skal bare lige en. Ej, heller ikke en huge. Okay, min tur. Jeg er to tilbage, Shadis. Sådan der. Kom så. To tilbage. Vi kan godt gøre det her. We can do it. Ej, nej, din tur. Okay. Det er min sidste, David. Er det din sidste? Klar. Okay, jeg er klar. Kom nu, så skal jeg spamklikke, spamklik. Kom nu. Ja. Jeg troede lige. Nej. Okay, jeg åbner den aller sidste. 3, 2, 1. Nu. Go. Boom. Okay, det skal være huge. Vi ser, at den her den bliver huge. Kom nu. Ej, okay, jeg troede lige. Nej. Shadis, vi var mega uheldige. Jeg ved ikke engang, hvad der var godt, eller hvad der var dårligt. Hvad har vi overhovedet fået? Lad os lige se. De er pænt, de overhovedet gode. Jeg ved ikke, om de er gode. Ej, okay, de er lige dårlige. Altså, det er sådan lige meget. Men ved du, hvad vi kan gøre? Vi kan gå herover, kan og så kan vi bruge dem her. Og så kan vi smide... Kan man ikke smide dem sammen? Eller er det ikke sådan nogle slags pits? Nej, for det er ikke exclusives. Det er event pits. Nej, det er event pits, og ikke exclusives. Men ved du hvad, Shadis, jeg vil simpelthen have et huge pit i den her video. Så så gør vi lige sådan der. Og køber du et huge pit? Nej, det skal du ikke. David! Sådan der. Det var for vildt. Upsi, så tror jeg lige, jeg laver lige sådan her. Og så bum, så smider jeg lige nogen sammen. Og så tada! Hvad fik jeg? Huge med... Hvad for noget? Huge machine. Nå, der. Ja. Okay, er du klar? Nu åbner jeg simpelthen sådan en her. Den bliver sjov. Sådan der. Hvad får vi her? Klik. Det bliver en huge, det her. Hvad får vi? Oh my god. Jeg fik en pizza-tyk. Hvor er den grim? Den er faktisk virkelig, virkelig, virkelig grim, den der. Den er virkelig ugly, den der. Nå, jamen, Shadis, vi har fået... Eller jeg har fået en huge pet i den her video. Det var super sejt. Ja. Og så vil jeg så tjekke den nye Easter-update ud. I hvert fald, vi vil sige tusind tak, fordi I sendte med på den her video. Smid et like, hvis vi skal spille mere Petsometer X. Bare kun også smid et like alle sammen, faktisk. Vi skal have 1000 likes mindst. Ja. Skynd jer at gøre det. Det kunne være mega cool. Og subscribe til begge kanaler, hvis I ikke har gjort det. Det er mega mærkeligt, hvis I ikke har gjort det. Altså, det ville virkelig være cool. Yeah. Så skynd jer lige at gøre det. Og så ses vi bare i den næste video. Ja. Hej. Hej.